Super grønne juicer og smoothies er til dig, der har en juicer og blender. Det er bog nummer 3 for mig, det vil sige, det er efterfølgeren til High on Juice og High on Smoothies. Vi har skruet endnu mere op for grøntsagerne og faktisk også ukrudtet. Så har du mod på endnu mere power, så er det her bogen til dig. Du finder opskrifter med brændnælder, mælkebøtter, skvalderkål, vejbred og hyben. 30 lækre opskrifter er det blevet til, og som med alle de andre bøger, jeg har lavet, så er den første halvdelen med tips og tricks og gode råd. Hvad skal vi tænke over, når vi blender ukrudt og opbevaring, og kan man fryse tingene ned osv. Så det er en fantastisk bog til dig, der er mod på os at fisse ud i naturen og hente noget af al den livskraft, vi finder derude. Og sandheden er, at det ukrudt, vi finder ud i naturen, det kan ikke på nogen måde måle sig med de ingredienser, vi finder i supermarkedet. Så har du mod på at gå ud i naturen og plukke dit eget raketbrændstof, jamen så vil jeg klart anbefale supergrønne juicer og smoothies. Hvis du vil være sikker på at få mine sidste nye videoer, så abonner her på kanalen og tryk på klokken.